Mit navn det er Amalie, og i dag der vil jeg gerne komme med nogle fif og gode råd til, hvordan man kommer i gang med et løbebånd. Godt. Det allerførste råd, jeg gerne vil komme med, det er, at inden du går i gang med at løbe på et løbebånd, så kræver det, at du får varmet godt op inden. Det man kan gøre, det er, at man kan starte med lige at gå i 5 minutter. Man tænder båndet, og så sætter man en hastighed, hvor man cirka har et godt gåtempo, som man vil gå normalt. På den måde, så får du lige varmet de store muskelgrupper op, uden at de bliver belastet. Det, der er vigtigt ved en god opvarmning, det er, at man får varmet alle sine muskler, og at man også får varmet sin led. Og når du får varmet din led godt op, inden du begynder at træne, så nedsætter du din skadesrisiko væsentligt. Derfor er det også vigtigt, at når du har gået de her 5 minutter, at du så vælger lige at pausere båndet, og så lige tage og lave nogle gode udstrækningsøvelser, før du går i gang med at løbe. De udstrækningsøvelser, jeg gerne vil vise jer her, det er faktisk nogle øvelser, du kan lave på båndet. Det man kan starte med, det er, at man stiller sig på kanten af båndet, og får strukket sin akillessene godt ud. Efter du har lavet din udstrækning, så skal du til at i gang med selve løbebåndet. Og hvis man aldrig har prøvet et løbebånd før, så kan det være i sig selv en udfordring. Fordi, hvordan positionerer man sig egentlig på sådan en bånd her? Det, der er vigtigt, det er, at man har et løbebånd, der har en rigtig god løbeflade. Nogle bånd har en tendens til, at de kan være meget smalle, og dermed så kan din balance godt være lidt mere påvirket. Men hvis du vælger et løbebånd, der har en lidt bredere løbeflade, så vil du også opnå mere stabilitet i selve dit løb. En anden ting, den måde, du ligesom kommer i gang med at løbe, det skal være så naturligt, som det er ude i virkeligheden. Det vil sige, du skal ikke helt op og løbe her. Du skal heller ikke løbe helt hernede i bunden, hvor du næsten er ved at tippe bagover. Du placerer dig cirka midt på, med en fin afstand til skærmen. Samtidig så skal det være sådan, at du har mulighed for at kunne gribe fat i din håndtag, hvis der skulle ske noget. Du skal sørge for at have en opret position, når du løber. Så når du øger farten, så kommer der et helt naturligt flow, som hvis du vil løbe udenfor. Et andet godt råd, jeg gerne vil give til den lidt mere øvede løber, så kan man vælge at skrue incline op på 1%. Når incline står på 1%, så hælder løbebåndet det, der vil svare til, hvordan det vil være ude i den virkelige verden. Og ens fart kommer til at ligesom at være mere virkelighedstro. Nogle af de ting, der er rigtig gode ved et løbebånd om vinteren, det er, at man ligesom undgår kulden, du undgår de glatte veje. Begge ting er faktorer, der ligesom spiller ind på, at du kan blive skadet som løber. Ved at vælge et løbebånd indenfor, så sørger du ligesom for, at din led er varme, og din led vil forblive varm under hele din træningsseance på løbebåndet. En anden ting, det er, at selve affjedringen i et løbebånd er rigtig godt for lænd og ryg. Så den belastning, der kommer, er ikke så stor, som når du ligesom udenfor på glatte veje, hvor du hele tiden skal koncentrere dig om din balance. Så derfor så er et løbebånd et virkelig godt alternativ for løbere under vintertræningen, hvor de kan få deres kvalitetspas uden øget skadesrisiko. En anden ting, jeg gerne vil nævne, det er, at på et løbebånd, der kan du lave dine egne løbeprogrammer. Du kan lave et individuelt program, hvor du selv skræddersyr, hvis du vil lave intervaltræning, hvis du vil lave en tempotur, hvis du vil ud og lave noget bakketræning. Alt det kan et løbebånd. Og mit allervigtigste råd, når du skal i gang med løbebåndstræning, det er virkelig, du skal lytte til din krop. Dine kropssignaler, de kan fortælle dig alt, hvad du behøver at vide. Husk at varme op. Husk at strække ud. Husk at tage det stille og roligt.
Gå gerne ind og find inspiration til løbebåndsprogrammer, som ligesom kan hjælpe dig i gang, både hvis du er nybegynder, men også hvis du er den let øvede løber, der gerne vil i gang med løbebåndstræning. Rigtig god fornøjelse!